Roskilde The Movie. Det her, det er første scene til filmen. Velkommen til fucking Roskilde Festival filmen. Roskilde The Movie. Det her er Roskilde The Movie. Hvad laver du, Emil? Jeg skal lige finde ud af, om jeg har billet til Roskilde. Jeg har glemt min kode til Ticketmaster. Nu skal jeg reset min password. We got the ticket, man. We fucking have the ticket. First beer of the day, man. Monstrous ass, looking fucking vogn, altså goofy. Den er tung nu, og vi skal til at gå igennem en camp, hvor der ikke er nogen fast vej, hvor det er græs. Oh my god. Nej, jeg kunne godt, hvis jeg ville. Altså. Læg dig lige herline. Hallo. Klokken er rigtig mange, og vi er i gang med at drikke øl. Det er det eneste, der er fokus på nu. Vi er ligeglade med, om folk forlejer det kravle op i gangen. Vi er ligeglade her i camp. Jeg har en mange, vi kommer op på det. Skal vi på rov, eller hvad? Er vi tænder sorte? Nej, skal vi på rov? Altså. Okay, jeg bliver filmet her. Paparazzi, mand. Holy shit. Hvordan har du det med det nye droppet af bistandsbums? Hvordan? Fucking vildt, Det er fucking banger, man. Ja, man på den i et år. Og det er bare overhovedet ikke halvårligt drop. Nej, så uploader vi en ny sang inden året er slut. Hvad? To singler for 23, 2 singler for 24 og 2 for 25. Hvad med sejbeatet? Sejbeatet? Og hvad er sidebeatet? Sejbeatet? Er det house, eller hvad? Nej, sejbeatet. Gangnam Style, sej. Nå, jeg tror det er sidebeat. Nej. Det kommer måske, hvis den kan tage os sammen. Det kræver lige at tage til Jylland eller sådan noget på et tidspunkt. Ej, men altså, det er jo ikke... Vi finder ud af det. Alle de bitches skal med sort. SB, går kan sok. Alle de bitches skal med sort. SB, går kan sok. Vi er glade. Vi er klar på Dream City om et par timer. Kom nu for helvede! Så kom dog! Så rejs dig op for helvede, din fucking altså... Kom så! Ja, det er fint. Kom nu! Let's go! Kom så! Jeg tror, det er sang handler om... Kom nu for helvede! Men hvad er det, jeg kigger på? Altså, hvad mener du? Hvilken retning? Dream City. Hallo? Bro, han er i gang med at lave fucking natursalat. Ja, crazy tunmus mix, det der. Fucking tunmand. De har skåret Fucking løg. De har skåret fucking løg. Altså, what is going on? Så er lige blevet hugget op med en tunmus mad her, altså crazy. Jeg kan sige, bro, altså. Hallo? Det er lige der nu er helt stille. Han har selvfølgelig ikke farbold på, så det her var Annas lort. Ja, det tror jeg, det kommer vej. Ja, den lyder en gang imellem. Hævler, bro, er bustet over det hele. Lad os pavillonen lidt lettet. Og nu holder de bare camp ved siden af, eller uden noget.
Hvad sker der, Eddie? Så 8 mænd kæmpe for det noget, vi kunne ikke have holdt ud. Vi var ved at flyve væk. Alle sammen, mand. Vi tabte den der fucking katalog, mand. Vi er ved nogle søde svenskere. Ja. For at spytte bare lige og chille med LSD Lars. Vi ryger noget hash, og vi ryger op til Mars. Gå på gaden, ned ad strøget. Stukke mig shitbuster, mig selv i øjet. Bumse døb på, klør mig i lød. Spiser McD, får bedre på tåret. Bruger et crack den, pik virker ikke, kan ikke smække den. Skylder penge til 10 forskellige black men. For jeg biser en spund som Nasser fra staten. Drikker ikke vand, men drikker booster. Pisse fuld og slår min familie, når jeg buser. Sidste aften. Det der sker, det er, vi er her i Capen. Ja, fordi musikken slukker dig lige. Ja, okay. Musikken slukker, men det er fordi vi laver en videoblog. Jeg har to forskellige Camera crew. To forskellige vinkler. Jeg er sammen med Hannibal. Hvad er status? David. Hvad er status? Skal du høre noget? Jeg tror, du ved nu. Der er en status, og der jeg har kastet op efter Udborg. Hanni er så fucking weak. Men vi andre, vi er der. Skal vi lige se, hvad der sker med bordet en gang? Der er nogen, der har spærmet ud over det hele. Hvis du fucker med det her, så sid på min pik. Cornelius, Severin Christensen den anden. Skal du med i byen i dag? Nej, det er faktisk ikke så godt. Jeg vil bare ligge hjemme på Gud i stedet. Du er seriøst et sørgeligt menneske. Du skal ud og score jo. Så det kommer op som en lette på en hård måde. Ligger ned på stationen og driver våd. Når du er fedt på banen er der ikke noget. Men fuck det, jeg høster det som der er sået. Dr. House, jeg har brug for hjælp. Jeg er solgt min familie for et ikke gram fedt for et guner. Det er sådan jeg er kendt. Vi har lige lavet et skammel. Vi er fucking faded, og vi sidder og venter på, vi skal videre. Ja, du. Ja, så. Det er David også, altså. Jeg er ved med at spille heldig. Vi har 2 videoer, det er Hvis det er det sidste gang, vi ser os, så farvel. Jeg er for gammel til det her, bro. Så. Hvad så? Okay. Jeg er faktisk... Okay, Lukas. Skal være der, det Okay, er lad os lige lægge et slagplan. Sko. Jeg er ved at... Sko.
Jeg er ved at blive mindre tøj i munden. Okay? Det betyder ikke, at jeg er ved at blive mindre fuld. Men jeg kan godt ordne det uden vand. Okay? Men vi skal stadig lige tilbage til South. Vi skal bare ikke drikke så meget alkohol. Vi skal have en julesandwich, bro. En frække sandwich, mener du? Jeg skal hen og se, hvordan det går med min pappelillebror. Ja, det er fint. Lad os bare gå afsted. Jeg er godt klar uden alkohol. Jeg skal bare lige sådan, du ved, sådan lige fuck, vi gør det selv. Jeg skal bare lige have resten af mig selv. Jeg skal lige have resten af mig selv. Er det en shot? Nå, det er tomt. Jeg skal lige have... Jeg skal lige have resten af mig selv. Nej. Au, der er en stor. Smager! Der er i hvert fald minimum 0 tilbage. Man, this shit empty! Vi er klar til Dream City! Fuck, hvor er vi klar! Jeg nåede det godt med fly. Gå mod lyset. Jeg går ud mod lyset. Gå mod helvede. Skal en slap der, du ved, jeg skal op og skide nu. Bro, hvad? Hvad? Nice. Roskilde leverer her til på, det er nice. Det er der, man så bare, han så vildt i sådan her. Så bare taget intethed. Hvad så? How's it going? Fik du ikke videoer fra tidligere? Altså i badet? Nej, bare i morges. Det ved jeg. Jo, det tror jeg måske. Ja, det sker her. Ja, solbrand. Det der sker er, at jeg har genfundet glæden med livet i dag. Jeg har bare været inde og bade hele dagen. Jeg er under samme rundt, man. Det er pølle rundt. Jeg har også lidt Jensens Ulledag. Ja, så du selv har købt. Ja. De andre, de har haft Vi har David og jeg. Første aften, der var David helt væk. I går aften var jeg helt væk. I aften er det ham, der er stuer. I dag der er det Mr. Motormiller i stuer. Vi skal lige ned og snakke lidt i bygningen. Ja, vi skal bare have... Hvad rater du den? Hvad får den? Ja. Hvad får den? Hvad rater du den? 7 år, tror jeg. Hvor skal vi hen, David? Det kan du godt sige. Vi skal til OTS Concert on the spot. Flammen! Jo! Nu kommer vi frem efter en længere vandring. We good? Var det godt? Det var godt. Hey, det er fucking varmt. Hvad sker der? Okay, helt sygt. Jeg er begyndt at åbne lidt op for ideen om at spræge og drikke lidt. Er det afgået? Det var der sidste år. Nå, det er ham! Nå! Nej, vi mødte ham tidligere. Der var han sådan... Hvor er pigerne henne? Og så er vi sådan... det ved jeg ikke, de har ikke været der hele dagen. Nå, okay. Jeg har ikke spist hele dagen. Vil du have en myslibar? Ja, det vil jeg gerne. Okay, nå, men jeg går videre nu. Søn, når jeg ruller op i mit bil. Laver mine træer, gør det selvfølgelig i min stil. Tøser under hver arm, denne stil vi kører. Kom med sprit i blodet, jeg behøver ikke nogen chauffør. Spritbilist, jeg møder en betjent, og jeg siger tak for sidst, han siger hold lige til siden, jeg vil lige se kørekortet. Du skal tilbage på stationen, jeg der har det. Cooling Masterclass, episode 1. Yo! He fucking smoking in the tent, man. Det var en smoking. Er det ikke farligt? Er det bare mig, der er røvsyg? Tvivlsom plads. Nej, det er rent. Nogenlunde. Jeg tror, det er rent nok. Så, jeg har lige vågnet. Jeg kan ikke trække vejret. Der er sygt varmt, det er en sauna herinde, mand. Fuck. Hvad laver du? Vi laver sådan
Få lige det der skåret op af flasken. Få skåret det op af flasken. Jeg skal gøre noget sejt. Det kan jeg ikke, hvad skal du gøre? Lad lige mig. Goddamn! Nej, kan du ikke sætte sig ud for? Hvad tror du, man? Nej. Vi herinde, altså. Hvad er det? Det er 3. Det er samme dag som tidligere. Ja, David, det der sker nu i gang. Vi skal til Raven Norman, ikke også? Og de fatter ingenting, at vi vil se til dem. Det kommer senere. Stay tuned for Hannibal. Ja, men Victor, han får simpelthen 2 hestræder af Norman. Ej. Bro, han lige, altså... Bare vent dig rundt. Hvordan skal du danse sådan der? Hvis du helt retarderet, hvordan kan du danse sådan der? Filmer du? Ja. Vi stopper. Det er stadig samme dag. Hvorfor er det her gult, mand? Hvad fanden sker der, mand? Det kan bare vide, hvad jeg lavede med den plads der. Nå, Anyways. Det her det er samme dag som tidligere, hvor vi var i svømmehallen. Det er den samme person. Klasse. Der er ikke så mange andre tilbage lige nu, men altså... It is what it is. Hej, hallo, venner. Hvad så? Jeg går en tur. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, vi er gået forkert. Og nu er vi havnet i Selmas camp. Vi er gået forkert, og så lige pludselig så gik vi rigtigt. Københavner-campen. Jeg kan mærke, at jeg er solskoldet i mit ansigt. Så prøver vi at filme. Hvad filmer vi til? Vi hygger. Jeg kan mærke lige nu klokken lidt over, jeg tror klokken er 1 eller sådan noget, er det ikke? Hvad er klokken? Den er 1. Ja, jeg kan mærke, jeg er stadig solbrændt. Og det kan jeg mærke lige nu, mens der er solen, den ikke skinner. Lad være, Lukas, så bliver solbrændt, bare du flasher ham. Jeg er så sjov. Wow! Det der sker, det er, at jeg improviserer, jeg implementerer, jeg ser hvad der sker. For jeg inviterer med på Roskilde 25. Ja, jeg ser nu med lyve. Ja, man taber en timer. Ja, man taber en timer. Op på tuberne, Fucking vodka-kop her. Lukas, hvorfor er min sovepose våd? Ja, der er nogen, der vendte forkert. Alting er vådt herinde. Jeg har fået et sticky ass chili nut på min finger. Jeg ved ikke, hvor det er. Hvis det så er jeg fucking tørt op efter det. Bobsman. Hvorfor er mit lugter fisk? Vicky solcreme. 50 til ham på rødhåret. Godmorgen. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Hætter vi den? Hætter hvad? Vi hætter bare... Vi hætter det solcreme. Jo, vi hætter ikke. Nej, det gør vi kraftigt med. Det gør vi ikke. Det er ikke noget. Jeg var fucking stiv i går, mand. Hallo. Jeg havde min dag i går, og jeg havde tungt, men så var der ikke noget. Du har ikke din dag nok. Du har stadig stå oprejst, da vi gik i seng. Du har ikke haft din dag nok. Jeg kan godt drikke med stykker i dag, så. Ein horizontal rotierendes Pferd. Oh nein, ein horizontal rotierendes Pferd. Vi er kommet tilbage. Jeg bliver så gal. Og I er alle sammen nogle fucking tabere. Holy shit. Jeg skriver, kan I lige komme op og hente mig? Nej, jeg er drunk. Og så sidder I bare her fucking guler, mand. Fuck dig, Lukas.
dag. Han har refreshments med, man. OP. Alt lortet her. Ej. Fuck dig! Ja, den hørte jeg lige. Fuck, du er rød, Lukas. Helvede, mand. You say. Ja. Til Split-koncert. Opdatering, jeg ved ikke om det var filmet fra tidligere i dag, men jeg var meget ikke drikkehumør tidligere i dag. We drink it. We up. Jeg er sammen med mine venner. Mine venner er alle mulige mennesker, som du kender. Ligesom Top Gun har mine fætter. Mig er de fingre og de fletter. Mig vil komme med dig. Sender besked, sender smiley. Mig vil komme med dig. Oh, oh, oh. Nu vil sige, at jeg pakker ud af plastik. Nu vil sige, for sætte tid. Prøv det før vi er alt for stiv. Jeg har job, kokain. Blander det med billig vin. Render rundt med rige svin. Ungen jeg, yes, centralt. Fotograferet. Er det nu? Jeg ved det på dem. Jeg vil bare fuck op. Okay. Der bliver filmet. Det der sker, det er, at vi har MC Blunt. Jeg ryger mega mange smøger. Dog de selv er det noget, som jeg døjer med. Jeg vil bare afsted. Thailand. Hey, boy. Jeg har problemer med at få døj. Og jeg drikker for mange øl. Og går i dårligt tøj. Hvem har vi lige set? Jeg har lige set Sigurd. Sigurd hvem? Jeg kan ikke huske, hvad Sigurd Barrett. Sigurd Barrett. Hovedet fuldt af Johnny Madsen. Danser midt på Rådhuspladsen. Adidas og Draxel på. Væk det flora, se mig gå. Svart og hop fra side til side. Prøv det før vi er alt for stiv. Jeg har job, kokain. Blander det med billig vin. Render rundt med rige svin. Ungen ja, yes, centralt. Fotograferet. Okay, så vi har lige været inde og høre Ginger, og det var fucking fedt. Vokalist. Okay. Holy shit. 10 ud af 10. Bad bitch. Fucking vild. Gitarristen. Fucking bad også. Fucking vild på den der guitar. Bassen. Bro, han kunne få mine børn. I don't give a shit. Han var fucking vild. Trommeslagen. Okay, der er ingenting af fedt. Moshpitsene. Fucking varme. Der var et moshpit, hvor jeg dansede med en tøs. Lige pludselig, så var jeg omringet af 4 sweaty, big ass dudes, som bare knuste mig indenfra. Og det var fucking fedt. Klokken er lidt i onsdag. Det regner sygt meget. Det er svært at tro, at jeg er blevet solbrændt i det her vejr her, men det er faktisk sket. Emil er her også, og han kigger i dag. Han guler ikke, hvis vi går. Så venter på, at vi skal til Deftones. David står sin metalkoncert indenfor. Jeg havde taget hoodie og lange sorte jeans på, fordi det godt blæser meget. Det vil nok være godt. Det er godt.
fedt. David, han havde på en eller anden mystisk måde ikke pakket nok underhakker. Men han havde pakket ud alt andet. Så vi dog havde et bassin med, men ikke nok underbukser. Hvad? Hvad laver du, Emil? Hvornår skal vi til koncert? Ja. Hvad skal vi høre? Hvad er det? Hvorhenne? Så i den der lorte indenfor-scene, hvor vi var blevet totalt kogt i går, af hende der bare smadrede sig selv med den der mikrofon, der var blod ud over det hele. Hun sagde også på et tidspunkt sådan, man, I think I chipped the tooth. There's 5 days worth of blood on this rifle. Og så er der en på min klassestoffer. Der er sgu da glory hole i katedret. Ja. Kigger så der bare siger. Det er ret smukt, det gør vi jo. Nå, men status er vi på vej til, hvad var det nede? Jeg har sovet 3 timer. Jeg gik i seng klokken 6:30 i morges. Jeg er på min 3. øl. Jeg er på min 0. øl. Jeg er den første. What's up? Vi er nu de forreste mennesker i køen til at høre Body Void. Vi skal ind, og vi skal fyre den af. Du kan få et selfie med dig. Hvor går det, David? Det er Lukas! What's up? Der er en, der har skrevet fra min klasse, spurgte om det var hyggeligt til Ross. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal svare på. Jeg kan ikke huske så meget. Nu er du på Snapchat. Ja. That's crazy. Hvorfor får du ikke kamera? Det er fordi, så bruger det ikke min plads på telefonen. Det er trods alt ikke min telefon, den her. Er det ikke? Nej. Hvis er det så? Det er en, jeg har lånt fra min klasse. Fordi min anden telefon, der er kameraet jo gået i stykker. Så du bare lånt? Jamen, hun er sådan en, der får den nyeste telefon hver gang den kommer ud. Så ligger hun bare den anden ind i skuffen. Hvad hedder hun? Hvad? Hun har en kæreste, tror jeg. Ja, det har hun faktisk ikke mere, tror jeg ikke. Jeg har bare brug for en sugar mommy. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg er færdig. Ja, okay, hun er hendes far, ikke? Og fuck, de har mange penge. Der igen. Electric Callboy. Hvad så, David? Ja. Har vi ramt den? Hvad? Har vi ramt den? Ja. Hvad? Ja, musikken. Har vi ramt den? Det ved jeg jo ikke endnu. Nå. Jeg håber da, at det bliver fedt. Jeg synes ikke, det vi så før, det var så fedt. Nej. Expectations er høje i hvert fald. Håber vi på Baby Metal, de dukker op. Hvis Baby Metal dukker op, så er der nogen, der kommer til at blive rigtig glade. Så er der nogen, der poster. Det er der snakker om den hele dagen. Hvis de kommer op, så er der i hvert fald også noget andet, der kommer op. Hey, yo! Somebody's watching me. This is my anxiety. Det skal vi ikke ind og høre nu. Først skal vi høre Electric Callboy. Vi skal sidde så her. Nakke. Han får ondt i morgen, fordi jeg kommer til at headbang foran ham. Det sjove er, at jeg kommer til at voldtage ham i nat. Så han bliver gravid i morgen. Vi står forrest i række i stedet for. Ja, der er noget installation i. Kongen af Næstved 2014. Du lille snortfald. Hvem tror du egentlig, du er, for? Det gik også ud over Lukrøvens bedste venner. Nå, Herman, hvem har du så leget med i dag på fritidshjemmet? Lukrøven. Til sidst gav det så mange problemer, at Lukrøven måtte skifte navn. Nå, hvad hedder du så? Hold kæft! Vi har lige været inde og høre Electric Callboy. Callboy. De var ikke lorte fucking fede. Ikke så fede ting, at jeg mistede min ene høretelefon. Det er fucking whack. Så jeg lige brugt 200 kroner på et par nye. De til gengæld fucking fire. Sceneshowet var 10 ud af 10. Musikken 10 ud af 10. Pitsene solid 10 ud af 10. Der var enkelt eller 2 røvhuller, men det er der altid. Så overall var det 10 ud af 10. Det var pisse. Hun har en hemmelighed, som mange ikke kender.
The Who. The what? The Who. The what? Hvem? Huh? The Who. Huh? The Huss. Altså dem der har lavet, altså, WHO. WHO. Ja, The Who. Dem, der står inden for pandabeskyttelse og sådan noget. Hvad? Vi skal se The Who. The HU. Mongolian Metal. Er lige blevet færdig her? Hvad rater du det? 10 ud af 10. 10 ud af 10. Hvem? 10 ud af 10. Crowd. Okay, Crowd er nok en 8 ud af 10. Der var en form der ikke fattede, at han ikke, at der ikke var nogen, der gad mosh med ham. Så kom Crowd Security, de var goats, de var 10 ud af 10. Og smadrede ham. Det var fedt. De sagde, hvis du ikke stopper nu, så får du 6. Og så stoppede han. Så 8 ud af 10 Crowd. Og altså en performance. 10 ud af 10. Elskede. Det var fedt. Hvad med Iron Maiden? Iron Maiden, det var peak shit. Jeg vil nok sige, hvis man ikke kender det hue, så kan vi beskrive det hue som peak male adrenaline. Jeg står på ski, ser en bil, fuck på short ski, de haler med graffiti på fitten, der er ild i. Snakker med en fisk, ryger has på en disk, giver kassen nogle pisk efter et spil risk. Sexen var lort, få dig en abort, har lige lavet lort, fuck det var stort. Kom med et dyr, sko de i dyr, morgenmad skyr, knald med de tyrs. Ja, fucking stiv. Vi skal til neckbreaker. Og vi har 5 øl med. Og bare det, vi skal til powerbank i nat, så vi lort, mand. Jeg har lige ramt noget natmad en gang. Natmad, og så skal vi sove. Ja, tak. Så den 8 i morgen, og tak. Ja, tak. Velbekomme. Hun har læst, hvad der står, altså. Holy shit. Baller mellem dine baller, ved du kan lide, når jeg straffer din mis. Du kan kalde mig, hvad du vil kalde, så længe du vil have op i din fisk. Jeg er fucking stiv. Du kan lide, når jeg straffer din mis. Du kan kalde mig, hvad du vil kalde, så længe min dealer er op i din fisk. Hvorfor låser du ikke døren?
Åh, shit. Nu er det din søn, så faldet. Nej. Det er det sjoveste, der er sket på Roskilde indtil videre. Alle, lad mig lige fortælle det selv. Kom her. Så det der sker. Lukas han falder bagover. Og så mens mig og Jensen griner af det så meget, så falder vi begge to bagover og vælter bænken her. Vi skal lige være lidt nonchalant med den, der er ikke sket noget. Det var overhovedet ikke særlig sjovt. Vi kunne have været kommet slemt til skade, og I sidder og griner lige nu. Det er ikke okay. Skam jer, I er dårlige mennesker! Zoom ind på alt det. Skål! Hvad foregår der? Hvem bliver? Hvem vil have den? Jeg bliver mand! Han er hermes. Holy shit. Han har hermes. Ja, det er ærgerligt. Jeg har pesticider i pikken. Klart. Ja, så var det ramt. Nej, jeg er faktisk bare træt. Ja. Og jeg er fucking sulten. Lørdag. Fucking kogt. En dårlig vejr. Status. Jeg er lige blevet droppet af min far. Vi har fået strøm. Ja. Far, og vi har været på Burger King. Mega lækker. Vi kan se chili. Ja. Godt bil. Ja, lækker. Hvad skal vi nu? Tilbage. Vi skal bonge bajer. Og skal til Kenny. Og så håber vi bare ikke, at vi dør. Nej, det gør vi nok. Ja. Det er rigtig godt. Det er lørdag. Ja, det er lørdag. Jeg skal op og se Kenny om en lille times tid, 3 kvarter eller sådan noget. Og vi prøver at blive os lidt fulde på sjovlige rester, vi har. Men jeg har selvfølgelig 3 flasker vodka at gøre godt med. Nej, 4, og en der er åben, og en små sure også. Ja, rigeligt. Det handler om Og hvad med Thuns Jæger? Thuns Jæger, den gav han til... Jeg tror faktisk, det var Lukas. Nå, for helvede. Jeg tror faktisk, den ligger inde hos Lukas. Fair nok. Jeg skal faktisk ikke have Jæger, men nogen Jeg er på wow. Vi har fået den små sure. Ja, den er helt ny uåbnet. Ja. Det er Kenny. Få bangers, men I don't know. Fede beats. Glæder os. Klokken er på nuværende tidspunkt 20:02. Der er stadig tomt op på scenen. Jeg er gal. Hvad sker der bag os? Hvad sker der bag os? I don't know. Der er nogen, der har et problem med nogle andre, ikke? Der er nogen, der er sådan, Ja, der er nogen, der er sådan... Jeg har et skæg, Hallo? Hvad laver vi? Hej, jeg har ikke set jer. Det er slet ikke, fordi du var klar på det. Nej. Vi har lige været til Kenny. Jeg synes, det var ret fedt. En hiphop-gruppe, der faktisk har brugt et backing band i stedet for at ligesom rap over et backing track. Det synes jeg er meget fedt. Jeg synes, jeg giver dem en 8 ud af 10'er. Jeg kendte selvfølgelig ikke alle sangene, men jeg synes, det var fedt. Måske lidt meget autotune. Ja, men, ja. Hvor er vi henne nu? Vi er på Skibbity Burger. Vi har købt de her fucking... Vi troede ikke, den var så stor. Humongous Burgers. Humongous Burger. Så nu skal vi æde dem, og så kommer vi med review senere. Ja, tak. De er forsinket. I don't really give a fuck, faktisk. Skrumper videre sandstykker hjem til din mor. Hun vil have jer med dig mig ind i bigebord. Håber du forstår, at det er her, hvor jeg bor. I byen er jeg vild. Ja, vi er inde for at se den gode sanger, hvad nu hedder, Tyler. Vi ser en kun på grund af hendes musik.
Ja. Hvad rater vi, Tyler? Var der as, eller hvad? Er det det? Det var det helt. Det var alt. godt. Ja, det var. Ja, det er det, jeg er i gang med at spørge Lukas om lige nu, jo, for helvede. Hun sang virkelig godt. Jeg opdaterer jo ligesom til videoen, for helvede. Virkelig, virkelig godt. God tendens. Ja. What? Ej, hvor er du lort, du er. Nej, hvor er du lort. Men jeg har brug for at svare nu. Jo og Ty, I skal svare nu. Jeg er snart 2. Hanni har kommet tilbage, og Sylle han... Mit kamera kan faktisk ikke se det. Det er godt. Og jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Ja. Sylle han ligger og snakker i telefon. Det her, det var det bedste lunch ever, man. Det har fået en kaldt village på sekund i gade. Klokken den er 1:30. Det var lort. Fuck i ryggen, mand! Oh nein, ein horizontal rotierendes Pferd.